Lad os lige vende fokus mod aftenens broderfight og altså fokusere på, at Danmark er det eneste hold, der fortsat er ubesejret og har maksimum point i turneringen. Lad os se, hvordan det gik til, at sejr nummer 8 kom i hus. De danske vikinger var på røvertogt i Malmø, da Skåne for en aften blev dansk igen. Mathias, se så om du kan nå den her da. Et landshold anført af en ny stjerne i målet. Og igen Landin! Det er en kongeredning af Niklas Landin. Så kan de komme, de svensker. En ægte høvding tilbage på stregen. Det er så godt håndbold, det her. Og en aftager, der slår til, når chancen byder sig. Hey, værsgo. Så kan Danmark gå til pause foran 17-11. Stor første halvleg fra Danmark. Efter sidebyttet fortsætter Landin sit helt eget sejrstogt i målet. Og Landin fuldstændig styr på holdkammeraten. Og i modsatte ende giver alderspræsidenten prøver på kvaliteten. Den her sejr kommer aldrig på noget tidspunkt i fare. Og når Bent Nygaard siger sådan, så går det sjældent galt. Mikkel Hansen med en super assist af Jesper Nødsbo. Altså rigtig godt spil, Mikkel Hansen. Danmark vinder 27-24 og har endnu ikke sat point til efter 8 kampe.